Rødhætte. Rødhætte er en lille pige. Hun bor i et hus ude på landet med sin mor. Hun hedder Rødhætte, fordi hendes mor har givet hende en fin rød hætte, som hun altid går med. Hendes mor siger, Rødhætte, du skal gå til bedstemor med vin og kage. Du skal skynde dig gennem skoven, for der bor ulven. Den er farlig. Pas godt på. Rødhætte skynder sig afsted. Hun har en flaske vin og en stor kage i sin kurv. Inde i skoven møder hun ulven. Hun er ikke bange, for den ligner jo bare en stor hund. Ulven synes, Rødhætte ser dejlig ud, lige til at spise. Den vil gerne æde hende, men den er meget sulten, så den vil også spise hendes bedstemor. Den siger, Rødhætte, pluk nogle blomster til din bedstemor. Der er nogle fine nogle inde i skoven. Rødhætte plukker en buket blomster og bliver længe ude i skoven, for der er så dejligt. Ulven skynder sig hen til bedstemors hus. Den farer ind og æder hende. Den tager hendes nattøj og nathue på og ligger sig i hendes seng. Rødhætte kommer hen til bedstemors hus fra skoven. Hun går ind og ser ulven ligge i sengen. Men hun tror, det er bedstemor, for ulven har bedstemors nattøj og nathue på. Men hun kan ikke forstå, hvorfor bedstemor ser så mærkelig ud. Hun har store øjne, ører, skarpe tænder og en kæmpe stor mund. Bedstemor, siger Rødhætte, hvorfor har du så nogle store ører? Så kan jeg bedre høre dig, siger ulven. Men hvorfor har du så nogle store øjne? Så kan jeg bedre se dig. Din mund er meget stor, hvorfor det? Så kan jeg bedre spise dig. Ulven hopper hurtigt ud af sengen og spiser Rødhætte. Den lægger sig i sengen igen og snorker højt. Jægeren kommer forbi. Han kan høre nogen snorke inden for bedstemors hus. Det er mærkeligt, siger han. Sådan plejer bedstemor altså ikke at snorke. Jeg må hellere gå derind. Han ser ulven i sengen. Den har en meget tyk mave. Hvorfor har den sådan en tyk mave, tænker jægeren. Det må jeg finde ud af. Han tager en kniv og skærer ulvens mave op, mens den sover. Bedstemor og Rødhætte springer ud. Pyha, der var meget mørkt i ulvens mave, siger bedstemor og Rødhætte. Rødhætte fylder sten i ulvens mave. Den snorker stadigvæk. Da den vågner, prøver den at løbe sin vej, men den falder død om, fordi stenene er så tunge. Haha, siger Rødhætte, det var godt, den døde. Nu spiser vi vin og kage, siger bedstemor og giver Rødhætte og jægeren et stort stykke kage og et glas vin. Rødhætte lover bedstemor, at hun aldrig mere vil gå væk fra vejen og ind i skoven, for der bor de farlige ulve.